Så god aften, klokken 5:30. Skal lige rappe mit bord her. Skal skifte kamera igen. Så vil jeg lave varm mad næste gang. Så skal jeg stoppe det der kamera. Så jeg skal lige få det stoppet det der kamera. Den er snart 20:06, når det kamera tom på strøm. Og jeg skifter kamera, så vil jeg lave mad. Så vil jeg have det gjort klar. Jeg skal bare sætte over dem. Så mangler så selv selvfølgelig. Og kaj og timian. Så skal mere salt i. Og skal købe en salt med. Lille koster så nærmest kun 3 kroner og sådan. Det billigste ord med at købe en lille liter, tror jeg. Der er lang tid. Der er en halv pakke til mig. Og der er jo lang tid. Og der er flere måneder og sådan. Skal købe en, koster 3 kroner så. Det er også gammel den her, og finde en anden salg, købe en anden salgbøs. Og så jeg bruger den her. Den dag så ryger jeg låget, ikke?